BAU Sport er i dag i Brøndby, og det kan man se på skiltet bagved. Der står Brøndbyhallen, og der foregår vores begivenhed faktisk inden. Vi skal følge 2 finaler. Det er landspokalfinalen i drengehåndbold, og det er landspokalfinalen i pigehåndbold. Herude er for koldt at stå. Lad os gå ind og så se en rigtig sneboldkamp. Håndboldkamp. En flot andenplads bliver til, og gevinsten en Walkman til hver af pigerne. Vi så småt virker klar til anden halvleg af kampen i dagens pokalfinale. Drengerækken den står mellem Taulov Skærbæk Idrætsforening og Ramløse Idrætsforening. Og inden vi gør klar til de sidste 20 minutter af kampen, så lad os lige kaste et blik på de 2 holds opstillinger. Først Taulov Skærbæks. Og i Taulov Skærbæks mål, ja, der står 13-årige Kent Toft. Ove Knudsen spiller med nummer 2. Med nummer 3 spiller Søren Vilsted. Og i billedet er det Stefan Sede, han spiller med nummer 4. Og holdets anfører er Dennis Nørholdt, han spiller med nummer 5 på ryggen. Med nummer 7 spiller Jeppe Schack. Brian Alminde har nummer 8. Og her er en af vingsene på holdet, det er Martin Engmark, han spiller med nummer 9. Den anden ving er Christian Åsted med nummer 11. Nu spiller du for Taulov Skærbæk Idrætsforening, hedder det. Hvad for en by bor du egentlig i? Jeg bor i Taulov. Er det en stor eller lille by? Nej, den er ikke så stor, men der er jo Elbohallen, der bor 4.000 mennesker i. Det er byen. Ja, den er ikke så stor. Det er sjovt nok at bo i en lidt. Hvorfor har du valgt at gå til håndbold? Fordi at det er sjovt, og det er en holdsport. Man kender alle sammen. Men en holdsport, hvorfor vælger du en holdsport? Fordi man er alle sammen kammerater og sådan noget. Det er ikke sådan noget engangssport, der man kun er en selv og sådan noget. Det er bare alle sammen, der spiller og sådan noget. Det er sjovt nok. Det med at bo i en lille by og komme fra et lille samfund, og så det at spille håndbold, hænger det sammen? Altså, kunne du for eksempel lave andet end at gå til håndbold? Nej, det kunne jeg sådan set ikke. Det kunne jeg... Nej, altså, så skulle jeg bare sidde hjemme til fjernsyn, det er ikke sjovt. Det vil sige, hvis du har boet i en større by, havde du måske gået til svømning eller til badminton? Ja, det kan godt være. Det ved man ikke noget om. Men i dag gælder det i hvert fald håndbold. Ja. Ramløses hold består af med nummer 1, Mads Isbrandt, han er målmand. Med nummer 2, Brian Nielsen. Han er anfører. Lars Perregård spiller med nummer 3 på ryggen. Kasper Nielsen har nummer 4. Nummer 5 er David Madsen. Kim Hansen spiller med nummer 6. Højre ving på holdet er Martin Markusen. Han spiller med nummer 7. En af holdets stregspillere står her med nummer 8, Michael Slage. Peter Bak spiller med nummer 9. Og på højre fløjen, der vil Jens Ole Christiansen husere. Han har nummer 10. Jonas Lyngbo stiller op i nummer 11. Og holdets anden målmand, han hedder Jan Jonasson. Han spiller med nummer 12. Brian, hvad er din rolle på Ramløses hold? Det er playmaker. Hvad betyder det? Altså, det er den, der skal holde spillet i gang, når de andre sådan ikke kan. Hvordan gør man det? Hvad skal en playmaker kunne? Altså, han skal være hurtig og teknik. Det er det eneste sådan. Men udover at holde spillet i gang og se de andre, når de for eksempel er fri på stregen, så skal man også nogle gange kunne score selv. Hvordan øver man det? Altså, hvordan holder man det hele i gang? Altså, det øver man, mens man har målmandstræning. Så prøver man at sætte den så godt man kan. Og så kan man lige pludselig. Du har fortalt mig, at et af dine idoler, det er en vis her Jens Erik Røbstorp, som også er playmaker og har været der på landsholdet. Hvorfor er han det? Ja, det er fordi, jeg ser, hvad han laver, og så prøver man at lave det samme. Og så nogle gange lykkes det. Jeg synes, det er specielt godt ved ham. Han er god. Mads, hvorfor bliver man målmand? Jeg prøvede det i starten, da jeg kom til min første træning. Så spurgte vores træner, hvem der ville prøve at stå. Så prøvede jeg bare. Og så gjorde jeg det udmærket, og så blev jeg målmand. Men havde du lyst til det? Ja, jeg vil gerne prøve det. For mig at se, eller på en anden måde, jeg vil egentlig ikke bryde mig om at stå derinde, fordi jeg vil være bange for bolden. Er du ikke bange for bolden nogensinde? Jo, det er da helt sikkert, men det er nogle gange, der skyder folk hårdt på fløjen. Nu kan jeg specielt ikke rigtig lide fløjen, vel, men ellers gør det mig ikke noget. Men til træning, der kræver det noget specielt at få en målmand i form. Hvor meget bruger I af tid på at træne dig? Vi bruger over halvdelen af vores træning på målmandstræning. Hurtig opløb og varmer målmanden op, fløjskud og nogle gange straffekast. Det er forskelligt.
Så du føler dig rigtig godt rustet til dagens opgør. Kender du modstanderne? Nej, jeg har set nogle af dem spille, eller jeg har set dem spille, men ellers vidste jeg ikke noget om dem. Og stillingen er, som skrevet står, inden vi går i gang med de sidste 20 minutter. Ramløse fører med 11-4 over Taulov Skærbæk. Og første halvleg forløb på den måde, at Ramløse kom bedst fra start, trak hurtigt fra Taulov Skærbæk, og især i kraft af 2 af spillerne. Det var Brian Nielsen, anfører for Ramløse, og Kasper Nielsen med nummer 4 for Ramløse. De scorede henholdsvis 5 og 6 mål, det vil sige, at de har simpelthen fordelt de 11 mål mellem sig. 2 af profilerne på Ramløses hold her i gule bluser og blå bukser. Men det er Taulov Skærbæk Idrætsforening, der starter de sidste 20 minutter. Og en af grundene til, at det måske er gået en lille smule galt for holdet, det er, at man baserer meget af spillet på anføreren. Med nummer 5, her han står lige uden til venstre for billedet. Han får bolden her. Han hedder Dennis Nørholt Jensen. En meget dygtig spiller, men når holdet bygger så meget spil op omkring ham, så er det forholdsvis let at stikke. Og her ser vi, at Ramløse fortsætter stilen på første halvleg. God redning af målmanden Mathias Brandt. Og skal Taulov Skærbæk fra Jylland gøre sig håb om at få et ben til jorden her i landspokalfinalen, ja, så er det nu, de skal stå til. Er bagud med 4-11. Kasper Nielsen. Men Kent Toft får reddet for Taulov Skærbæk. Kontraangreb. Ove Knudsen. Et tjusket aflevering, og så er Ramløse i kontra. Det er Brian Nielsen, anføreren. Sådan. Ingen chance for Kent Toft. Og dermed 12-4. Det tegner ikke godt for spændingen her, men lad os nu se, når Ramløse kan score så mange mål, så kan Taulov Skærbæk også. Her ser vi Brian Nielsens scoring til 12-4. Hans 6. mål. Her var det med nummer 3, Søren Vilsted, der vristede sig fri. Vi ser det herude. Undskyld, jeg så forkert, det var nummer 7. Det var Jeppe Schack. Fik reduceret til 5-12, og dermed er hans hold kun 7 mål bagefter. Men det er så sandelig også noget af en post, der skulle indhente, når der bare mangler 18 minutter af kampen her i Brøndbyhallen. Og lejen er lidt sættet ud for Brian Nielsen, anføreren for Ramløses hold, scorer sit 7. mål. 7. mål, og vi ser her et hopskud helt ud fra 3 meter. Stregen placerer bolden bag Kent Toft i Taulovs mål. Og Ramløse fører nu med 13-5. Dennis Nørholt. Søren Vilsted ud til Christian Åsted, men 3 meter kast. Tager Ove Knudsen. Dennis Nørholt. Meget hænger på ham. Han kæmper en hård kamp for at bringe sig selv på skudhold og komme ind i kampen selv og få holdet ind i kampen, og det lykkes for ham her. 13-6 reducerer han til. Se, hvordan han mæser sig igennem forsvaret nærmest. En stor og stærk spiller er han her i billedet, Dennis Nørholt fra Taulov Skærbæk. Han har spillet håndbold i 7 år, dyrker også fodbold. Så det er en aktiv sportsmand, vi har her. Et brag af skud fra Kasper Nielsen. Det er Brian Nielsen. Kasper Nielsen. Lars Pæregård. Kasper Nielsen igen. Meget mere drev over Ramløses spil. Og lidt ser det ud. Her er det Jonas Lyngbo, der bryder igennem. Kent Toft i Taulov Skærbæks mål. Ja, han er efterhånden helt uden illusioner. Det er 15. gang, at bolden... 14. gang, at bolden går ind bag ham, og det er galt nok en dag. 14-6 er stillingen til Ramløse over Taulov Skærbæk Idrætsforening. Dennis Nørholt er lidt heldig med at få 3 meter kast her. Dennis Nørholt, god finte, og så er han helt fri, men Mads Isbrandt i Ramløses mål bryder godt ind. Chancen for hurtig kontra.
Og det var synd, der vi fløjte for overtrådt. Søren Vilsted mistede bolden i første omgang, men nåede at opfange den og puffe til den, men dommeren Henning Petersen fløjtede for overtrådt. Men ellers er der noget af en præstation, at de to hold her kom til finalen. Turneringen, den første landsomfattende landspokalturnering, har omfattet 203 hold. Så der er mange hold, der er blevet slået ud på vejen her til Brøndbyhallen. Begge hold har vundet et hav af stævner og såkaldte landsmesterskaber. Og især for Ramløses vedkommende er det ret imponerende, fordi den her aldersgruppe i Ramløse kun har 13 drenge. Det vil sige, at en af drengene er blevet sorteret fra herinde i pokalfinalen, fordi kun 12 må stille op. Men der er faktisk kun de samme 13 drenge i klubben, så det er flot, at man kan lave et så stærkt hold. Der er dobbelt så mange i Tavlov næsten. Der er 18 drenge, det vil sige, at man har både et første og et andet hold, og det er selvfølgelig første hold på banen her i Brøndbyhallen. Dennis Nørholz er lidt heldig med at få 3 meter efter min mening, fordi jeg synes, han tager en frygtelig masse skridt, men så længe han bliver presset, så er det indimellem dommerne ser gennem fingre med det. Hårdt. Godt skud af Dennis Nørholz, men igen en god indgribende Mads Isbrandt i målet. Og i stedet for så straffer Brian Nielsen prompte Lottelsen i forsvaret på Taulov Skærbæk, eller hos Taulov Skærbæk her forhånden. Hænger meget længe i luften. Og Sjesk siger det. Stillingen er 5-6. Brian Nielsen står og knapper lidt. Ikke af sig selv, men for at opmuntre holdet her, hvor stillingen er 5-6, som skrevet står til Ramløse. Jeppe Schack bryder igennem. 14-årig playmaker for Taulov Skærbæk. Læg mærke til, hvordan han frister sig fri over på venstrefløj. Og reducerer til 7-15. Begge de to hold, de spiller i de bedste rækker, henholdsvis i Jylland og i Nordsjælland. I Nordsjælland, der hedder det elite-rækken. Mens de sidder og snakker, så laver Brian Nielsen endnu et mål. Har nu scoret 9 gange. Her ser vi den 9. langsom gengivelse. Kent Toften efterhånden temmelig ked af Brian Nielsen her. Men som jeg var inde på, de to hold spiller i de bedste rækker. Det hedder elite-rækken i Nordsjælland, og i Jylland hedder det drengemesterrækken, men det er altså de fornemmeste rækker begge steder. Og selvom det er forholdsvis små samfund, de to klubber kommer fra, så i hvert fald for Taulov Skærbæks vedkommende, så er det virkelig en driftig håndboldklub. Har 18-20 hold i alt, og har det, som hedder junior elitehold. Det er en slags divisionshold for juniorspillere, og det er der ikke ret mange af. Der er kun 10 på den side af bæltet, men altså et af dem er fra Taulov Skærbæk. For en gang skyld scorede de ikke. De blågule spillere fra Ramløse. Til gengæld så lykkedes det for Dennis Nørholz. Her om lidt kommer han og stiger til værs. Placerer bolden flot i den højre side af målet. Og her er han, vi lægger mærke til, at han har både en armbeskytter og en knæbeskytter. Han har faktisk lige været skadet i knæet, men det er godt fightet tilbage. Så laver vi lige en lille rokade her. Vi ser Jonas Lyngbo med nummer 11 ind og være anden halvleg. Bringer Ramløse sig foran med 18-8 på et mål af Kasper Nielsen, 14 år gammel. Her er han, og udover at gå til håndbold, ja, så går han også til fodbold og jiu-jitsu, så det er også en alsidig idrætsudøver, vi har på banen her. Dennis Nørholz, sådan. Reducerer til 9-18. Han har nu scoret 4 af sit holdsmål. Men i stedet for går den til Lars Pergaard.
Og det viser, at der også er andre end de to store skytter på holdet, der kan score. Her er Lars Pergaard igennem, og uden chance for Ken Toft. Et Tavlovs mål. Jeppe Schack får kæmpet sig fri og scorer bag Mads Isbrandt. Det er lidt sent, at drengene fra Taulov Skærbæk er begyndt at slide og fighte for at komme tilbage i kampen. Jeg tror ikke, de kan nå det. Der er spillet 11,5 minutter, og stillingen er 10-18. Der er altså 8 mål at indhente. Og det kan blive uhyggeligt svært. Her får vi med nummer 6, er det Kim Hansen, vi får tilbage, da det var Ramløse. Herovre. Han skal ind og spille på stregen. Vi ser ham lige i kanten af billedet nu, i venstre side af billedet. Han er 13 år gammel, og det er meget betegnende for Ramløses hold. Der er faktisk 8 af dem, der er førsteårsdrenge. Det vil sige, at de også til næste år kan spille i den her række, der gælder fra aldersklassen til 12-14 år. Hjørnekast, det tager Martin Markusen sig af. Vi lægger mærke til. Godt forsvarsspil her, men lidt uforståeligt for mig. Jeg så dømmer dommer Henning Petersen 3-meterkast. Jeg synes ellers, at Taulov havde ro med bolden, men dommeren står meget, meget bedre placeret, end vi gør, så han har helt sikkert ret. Men prøv at lægge mærke til, ude i kanten af billedet her, der er mandsopdækning på Ramløses anfører, Brian Nielsen. Det er nummer 4. Stefan Tete, der tager sig af det. Og det benytter Michael Slage sig af til at gå ind og putte bolden imellem benene på Ken Toft. Bringer holdet foran 19-10. Det er et lusket mål, men det tæller alt sammen. Som hvis jeg Premier her siger, det håber jeg også, at Michael Slage siger, sit første mål i kampen. Og nu er det meste ved at gå i oplysning her fra Taulov Skærbæk. Men altså er også op imod et meget stærkt hold. Her er der mulighed for kontra. Det er Christian Åsted, Dennis Nørholdt, og der er fløjte for overtræk. Korrekt set af dommer Leif Mortensen, Brian Nielsen, og han fandt sin efternavnefælle Kasper Nielsen, men den her gang havde Ken Toft armen deroppe, og så kom der ikke noget ud af det. Straffekast og udvisning til nummer 7. Martin Markusen, jeg synes, det er rigtigt. Dennis Nørholdt bliver hævet i armen, og det er faktisk en lidt farlig ting at gøre. Man kan risikere at skade modstandere, så jeg synes, det er korrekt, at Martin Markusen får 2 minutter på bænken for at nedlægge Dennis Nørholdt, som udnytter chancen på straffekastet og scorer sit 5. mål. Fik jeg talt mig frem til og reducerer til 11-19. Og mens afsoner sin straf, ja, så er Taulov gået over til at mandsopdække en anden. Per Nielsen på Ramløses hold, det er Kasper Nielsen, det er playmaker Jeppe Schack, der er oppe og vifter armene for næsen af ham. Faktisk er det en dobbelt mandsopdækning. Vi kan se lige i højre side af billedet, tror jeg, der er den ene mandsopdækning, og her er den anden. Jeppe Schack går og lurer på Kasper Nielsen i håb om at stikke de 2 meget stærke skytter hos Ramløse. Måske giver det plads til de andre. Her stræder det i hvert fald så meget, at Dennis Nørholdt er helt igennem. Og stakkels ham, han skrumler. Andet ord kan jeg ikke finde. Han skvatter nærmest i bolden eller over sig selv. Der var ellers chancen for at komme på 12-19. Men i stedet Kasper Nielsen. Han kender vejen. Scorer sit 8. mål i den her på landspokalfinale. Kommer lige i højre side af billedet her. Ken Lang har luret, at Ken Toft ikke er så stærk op under overlæg. Kasper Nielsen, 14 år gammel spiller fra Ramløse IF.
Jeppe Schack, fornem indspilling til Ove Knudsen på stregen. Den kan vi i hvert fald godt tåle at se i langsom gengivelse. Fin finte, måske tager en skridt, men han bliver også presset meget hårdt. Og Ove Knudsen placerer bolden sikkert mellem benene på målmanden Mads Isbrandt. Her er Ove Knudsen, og i den anden ende af banen kan jeg se, at Ramløse IF bytter målmand. Ken Jonassen skal have chancen. Han kommer måske ind lige om et ganske øjeblik. For Skærbæk har ro af bolden. Ny målmand på Ramløses hold, Jan Jonassen, som ikke fik den bedste start. Her scorer Jeppe Schack nemlig. Men Jan Jonassen, han er førsteårs drengespiller og et meget talentfuldt målmand. Det skud her var nu meget lumsk, og det havde han ingen andel i. Her målscorer Jeppe scorer sit fjerde mål. Han er oppe og generer Brian Nielsen. Alligevel får han den og får hjørnekast. Godt forsvarsspil i øjeblikket af Taulov Skærbæk, men noget skal der også ske. Der mangler 3 minutter i kampen, og man er bagud med 7 mål. Kasper Nielsen. Det er helt tydeligt, det generer Ramløses opspil. Det er et spørgsmål om lang tid det var, inden der blev fløjtet for nøle. Det gjorde der ikke her, angrebet brudt. Dennis Nørholdt selv. Sådan. Han kender også vejen. Denne gang holder han sig på benene. Han scorer sit 6. mål og reducerer til 14-20 for Taulov Skærbæk. Og der mangler 2 minutter og 15 sekunder. Og desværre, tak for Taulov Skærbæk, så er nok umuligt at hente 6 mål. Kun 2 minutter tilbage, men vi ser i billedet ud til højre. Der skal vi lige have stillingen 20-14, men ud til højre, der er det Kasper Nielsen, der bliver mandsopdækket, og her er en anden mandsopdækning. Det er Brian Nielsen, der bliver skygget over hele banen. God redning af Ken Toft, og overtrådt af Brian Nielsen her. Der mangler lige knap 2 minutter af denne landspokalfinale. Jeg synes, at Taulov Skærbæk har gjort en god figur her i serie anden halvleg. Overvandt aldrig rigtigt, altså Ramløse trak voldsomt fra i første halvleg, men har vist, at man har den rigtige fighter-indstilling og kæmpe sig tilbage og scoret rigtig mange mål her i anden halvleg også. Og her bliver det et mere. Det var Dennis Nørholdt. Er der engang en af de store profiler på Taulovs hold. Han kommer ind i billedet om et øjeblik. Hop, hop. Og Mads Isbrandt i Ramløses mål når ikke at få fingrene på den. Stilling 20-15. Der mangler 1 minut. Fløjte fra 3 meter kast. Jeg synes, vi har set rigtig flot håndbold. Ramløse har forstået at sprede spillet over 2 gode skytter. Og jeg tror faktisk, at forskellen har været, at Taulov Skærbæk mest har haft Dennis Nørholdt Jensen med nummer 5 og sætte sin lid til. Hvorimod en anden af de spillere, som Ramløse har sat sin lid til, Brian Nielsen, har spillet en utrolig flot kamp. Scoret sit 10. mål. Det er han. Med 10 mål, en af de største profiler. Den kamp her bringer sit hold foran med 21-15. Og kampen er afgjort. Nu er det kun et spørgsmål om, hvilke cifre den slutter med. Martin Engmark kunne måske have forsøgt sig. Stefan Tete, Jeppe Schack. En dristig indspilling som Dennis Nørholdt, og der er 4 sekunder igen. Kan Brian Nielsen over at få scoret. Kasper Nielsen. Og bolden er inde, men jeg hørte stævnespeakerens fløjte lige inden, så jeg er sikker på, at resultatet nøjes med at blive 21-15 til Ramløse Idrætsforening over det jyske hold, Taulov Skærbæk Idrætsforening. Men en flot kamp her i drengefinalen af begge mandskaber. Den forskellen på de 2 hold var, så vidt jeg kunne bedømme, at Ramløse havde 2 profiler, 2 topskytter, hvorimod Taulov Skærbæk måtte nøjes i gåseøjne med Dennis Nørholdt Jensen. Dennis, nu er kampen i overstået. Desværre, han havde sagt for jeres vedkommende. Hvad gik egentlig galt? Ja, vi fik nok ikke lavet så mange mål, og vi brændte de fleste gange, vi kom over. Så det overlever vi da. Meget af jeres spil hænger jo på dig som afslutter. Hvor stor en betydning har det, for de gik jo ret langt frem til dig?
Det har meget stor betydning. Vi har da prøvet det et par gange før, så det var lykkedes, at de andre har lavet nogle mål. Det lykkedes ikke rigtigt i dag. Nu står Kasper her ved siden af, han var en af de farlige på Ramløses hold. Hvorfor gik I ikke op og mandsopdækkede dem nu før? Det havde I jo meget stor succes med i anden halvleg. Jamen, det har vi også tænkt på fra starten af. Så træner han sig alligevel, at vi skulle vente lidt med det. Og så gjorde det så til sidst. Det var lidt for sent. Men hvorfor ventede I? Ja, vi spurgte simpelthen ikke holde dem i forsvaret, men det kunne vi ikke nå. Så... Nej, det lykkedes jo for dig, Kasper, scoren. Jeg mener, det var 8 mål, du lavede. Men i anden halvleg, hvor det gik op og pressede dig, der stod det noget i stykker. Er det generende at blive mandsopdækket? Ja, det er meget generende for os. De andre, de mister også modet lidt. Sådan. Og mangler spillere. Men jeg kan jo næsten tænke mig til, at du tit er ude for at blive mandsopdækket. Er det så sjovt at komme ud og spille kamp? Ja, det er meget sjovt, fordi så ved man, at man er lidt de andre bange for en. Så det er meget sjovt. Det styrker selvtilliden en lille smule. Nu er Dennis jo, som havde meget held med at score i anden halvleg. Var I klar over, at han skulle stikkes? Ja, for vi havde set dem i kvart- og semifinalen på Fyn, så det var vist vi godt. Og det er I altså meget stor held med i dag. Ja. Men tak for en god kamp til jer begge to, og tillykke med sejren til dig, Kasper. Ramløse Idrætsforening har 13 spillere i klubben i drengealderen. De 12 står her. Den sidste hedder for øvrigt Rasmus Johansson. De 12 har vundet landspokalen og præmien, æren, et diplom og en ghettoblaster til hver. Taulov Skærbæk Idrætsforening fra Sønderjylland var tidligere oppe i dag, men blev alligevel taget på sengen og kom bagud med 11-4 i første halvleg, og det indhentede de aldrig trods en rigtig flot anden halvleg. Men alligevel en anden plads i den første landsomfattende landspokalturnering. Ja, det